Er der ham? I've been thinking about now. Ikke nogen sådan. Reset nu. Samtidig er det næste, Claus. Det er det der vej. Man kan mærke det. Det er i hvert fald ikke vejen for. Ej, skal vi have nogle billeder? Jeg vil med igen, jeg vil med igen. Hej Mette! Jeg skal lige have et billede af det der. Tak for os. Mette og Inga, I tør ikke kysse hinanden, vel da? Det tør I ikke, vel da? Tung den helt i bunden. Men så pæt det. Hæng over bag. Uden Claus! Jamen, I tør ikke gøre det med mig. Okay. Du har en kæreste, vi kan ikke. Hvad så? Er du generet? Ind ned i halsen, kom! Kom nu, der er et kys. Det gør vi ikke. Vi så det ikke. Nej. Lille kys. Kom i halsen, kom! Skal det sætte mig være billigt det? Jeg vil også. Du tager bare billederne med hjem. Jeg sætter dem. Det bliver ikke lagt på. Det bliver ikke lagt på fælles. Og store fulde. Yeah, right! Det bliver ikke lagt på ugen. Ja. Det er Claus! Okay, det næste er det med tungen, kom! Opstilling! Prøv lige at tage bukserne. Filmer! Filmer jeg lige. Prøv lige at gå lige lidt, så filmer jeg lige med. Tak. Har du ikke se, hva'? Nej, selvfølgelig. Og jeg skal være sammen med dig næste semester. Nej, det skal du ikke. Ja, så bliver du generet lige pludselig. Det var et kamera. Nej. Så skal jeg få noget, jeg selv kan. Altså, mindst der vil være mere folkelærer. Skal jeg igennem? Det er hvor underviser, det er lige derovre. Ja, men han nyder det. Ja, det var... Jeg er med, det var sikkert 12-tal for ham af, ikke? Jamen, han har sagt, han har bare sagt, det starter, skal der i en dag. Det er lækkert. Ja, det er lækkert. Hold kæft, din klamme pornofotograf. Prøv at se det mål her. Fuck det. Musklen, den der musklen her, hvad det nu er. Den der grønne firkant, den kommer ud. Det er bare sådan en mormor, altså. Und Faktor und alt det. Claus, den vej. Jeg kigger ikke på din arm. Jeg kigger ikke på din arm. Det er ikke sjovt. Nej, jeg griner da overhovedet ikke. Hvad skal jeg sige? Hvad der kommer nu, mand? Ja, vi kan kun sige, Jo, man kan. Hej David. Jeg er så fed med det. Hej, man sidder ikke og siger hej. Det gør man jo ikke. Nej, nu står man. Hey, Dirty hot. Kom så med det. Dirty hot. Ja.